Okay. Jeg filmer nu. Nu er vi også med i showet. Nå, det er meget sjovt. Nu kan vi se, hun står derinde. Nu er det desværre begyndt at regne lidt. Det er jo ikke så godt for kameraet. Men det er et kamera, der har tjent mange en rampedemo, så det kan klare lidt af hvert. Hey, må jeg ikke se din kjole engang? Nej, hvor er den flot. Se, nu kan vi se, nu er vi også med i aftenshowet her. Og med en ufrivillig. Og nu er det desværre begyndt at regne. Men det er jo ikke noget, der stopper de gæve hampepiger. Kampen for fri hash fortsætter, og den bliver ved og ved og ved. Nogen vil sige, at det er uendelige. Det pigerne gør, det er, at de går frem og tilbage nu. Fordi nu bliver der filmet fra flere forskellige vinkler. Se, der kan vi se det her, hvordan det ser ud. Se, der står en eller anden kok herinde. Det er filmet her. Hey, de filmer herhen. De filmer ham der kokken der. Jeg tror ikke, det er haskær, han står og laver. Tror jeg, det er haskær, han står og laver? Det tror jeg ikke. Og hampepigerne fortsætter kampen, uanset hvad er. Nu går jeg lige her, for nu kommer der en bil. Så kan vi se, de står derinde og filmer der. Og det er trukket op. Sorte skyer over Danmark. Sorte skyer over den lovgivning, der forbinder, eller der forbyder dig og mig at nyde cannabisprit. Nu kommer det vist også med i TV Løje, for det skal være løgn. Hvis de ellers når helt skinner over gaden. Det er jo et stærkt trafikeret område, og det gør det. Jeg får at vide, at de må stå over ved H.C. Andersen-statuen, men at de ikke må gå rundt foran bygningen Industriens Hus, hvor der filmes. Så nu filmer de her. Og vi tager lige og holder en midlertidig pause her. Men jeg er stærkt tilbage igen. Claus Trier Tuxen, din udsendte cannabisreporter. Fri hash, yeah!